Miljøreportage med Helge Røgle. Man skulle måske ikke tro det, men det er faktisk en markvandring, vi er ude på her. Marken er bare temmelig våd efter, at tøvejret har smeltet de store snemængder. Sådan er det lige nu mange steder i landet. Men vi er i en ådal i Vestjylland, og med herude er også Bent Lauge Madsen, som er biolog, ekspert i netop vandløb og tidligere chef for Miljøstyrelsens ferskvandslaboratorium. Og Bent Lauge Madsen, der er nok mange, og måske især landmanden dig og marken her, der vil tænke, at vandet står for højt her lige nu. Men det er ikke det, der er problemet, siger du? Det er, at marken ligger for lavt. Det er ikke vand, der står for højt. Marken ligger for lavt, siger du. Hvordan er det gået til? Jamen, det er gået til på den måde, at man for mange år siden, for at kunne dyrke marken, der gravede man vandløbet dybt ud. Og så kommer der altså en god grobund for korn og kartofler og majs. Men det kræver altså, at der er ilt ned i jorden. Jorden er tør. Og lige så vel som majsrødderne og kornets rødder har godt af ilten, så har bakterierne også godt af ilten. Og de bakterier, de er sultne, og de spiser den tørv, det kulstof, der er i jorden, som vi andre, vi spiser rugbrød. Og når vi spiser rugbrød, så svinder rugbrødet. Og når bakterierne, de spiser jorden, så forsvinder jorden, således synker jordens og markens overflade 1, 2 eller 3 cm om året. Og kommer nærmere vandspejlet i åen. Så markerne herude, de er simpelthen sunket? De er sunket, ja. Og det er ikke kun her. Det drejer sig måske om et slag på tasken 200.000 hektar af Danmarks jord. Måske op til 10% af Danmarks jord i ådalene, den er sunket. Det betyder så også, at lige meget hvor meget kommunens folk, der skal ud og høste grøde her, og måske rense åen op, der løber ved siden af jer, så lige meget hvor meget de gør, så hjælper det ikke noget. Nej, marken kan ikke hæves, men man kan selvfølgelig gøre vandløbet dybere. Og det har man også gjort. Men der er jo en grænse, og den grænse går ved, at vandløbet, for eksempel her hvor vi står, det bliver så dybt, så der ikke er mere fald på det. Så medmindre man kan få vandet til at løbe opad, så er der altså ingen løsning for den slags marker her. Og det er faktisk tilfældet mange steder i Danmark i dag? Det er tilfældet rigtig mange steder. Så når man ser de der våde marker, ikke, så er det simpelthen et godt tegn på, ikke sådan, at det regner meget mere, end det har gjort før, men at markerne de har nærmet sig vandspejlet i åen. Men nu er det jo sådan, at når det her sker, altså at markerne langs åerne bliver oversvømmet, at så er landmændene jo ude at sige til kommunerne, at de skal rense åerne bedre op. Hvad skal kommunerne så gøre i sådan en situation? Jamen, kommunerne har kun én opgave. Det er, at de skal holde åen i den stand, det er aftalt i det såkaldte regulativ. Og det skal de gøre, men de skal ikke garantere, at markerne bliver holdt tørre. Det er ikke deres opgave. Så du siger altså faktisk, at kommunerne er i deres gode ret til at afvise de her ønsker om at rense åerne bedre op? Ja, det er i deres gode ret. De skal også bare tage skatteborgernes interesser. Det koster jo penge at gøre mere, end de skal ved åerne. Bent Lauge Madsen betegner de oversvømmede marker langs vandløbene som en selskabt plage. Han var i sin tid i Miljøstyrelsen en af arkitekterne bag den nuværende vandløbslov, som er fra 1983. Men selvom loven er altså mere end 25 år gammel, så er den stadig god nok, siger han. Loven fungerer i hvert fald godt, hvis man følger lovens bogstav og lovens ånd. Den opstramning, der er brug for, det er, at man kun udfører den vedligeholdelse, der er behov for, og ikke giver efter for landmændens pres til at få overvedligeholdt vandløbene. Det er jo det, der ødelagde vandløbene i gamle dage. Men nu er landmændene jo presset på mange måder økonomisk og så videre i dag. Altså, hvor ser du det her bevæge sig hen? Jamen altså, jeg ser det sådan, at vi må erkende, at ådalene er ved at glide ud af landbrugsproduktionen. Og så må samfundet på en eller anden måde finde ud af, hvad vil vi så med ådalene? Og det er en af løsningerne, det er jo, at man kan lade det hele sejle, og landmændene sejle deres egen sø, så det hele falder hen. Der er ikke rigtig noget at gøre ved de ådale der. En anden løsning, det er jo, at samfundet kan jo forhandle med landbruget om simpelthen, at måske overtage disse ådale, eller i hvert fald sikre, at landmændene de finder sig i mod betaling, at ådalene de bliver oversvømmet, så der udvikler sig natur på ådalene. Du kan se billeder af oversvømmelserne på vores hjemmeside dr.dk/miljøreportagen.